Carl, jeg synes fandme nok, jeg har noget efter der. Så løsen bremsen, løsen bremsen. Den er rigtig fin. Det er en rigtig stor bækker, det der, Carl. Det er en rigtig stor bækker. Stram den lidt, stram den lidt. Stram den lidt. Stille og roligt. Vi går ned i homepoolen, men... Nej, hvor en stor jas! Carl, jeg synes fandme nok, jeg havde noget efter! Ned med den, der ned med den, der ned med den. Jeg synes... den er kål rigtig fin. Og den er kål lidt yderligt. Jeg synes fandme nok, Carl. Jeg synes fandme nok, jeg... Der var... Så ikke, pas på med det der. Der ned med den, så skal jeg nok... Så tager jeg... fuck, vi kan noget net. Bare træk den ud. Bare så for stramme. Den sidder lige saksen. Åh, kæft, den er fin, Carl. Ej, ikke mere. Ikke alt det der. Hold den ned. Nej, Carl. Fuck, hvor er den flot. Nej, hvor er den flot, Carl. Det der, det er en drømmehavre. Det der, det er en drømmebækker. Fuld. Hvor tog den bare hårdt. Altså, den tog lige der i randen, eller hvad? Ramte du lige randen, og så kom den ud? Nej! Nej, hvor er den flot! Og prøv at se de prikker! Carl, for helvede! Ej, hvor er den fin! Ja, det er vildt. Det er godt nok sindssygt. Ej! Kan I se den? Fantastisk fisk! Nej, hvor er den flot! Nej! Carl, for helvede! Okay, vi tager den hernede. Det er da helt vildt. Det er jo heller ikke til at lande noget her, men det kan et net. Det er da helt vildt. Hvad siger du? Ja, det er jo lige vanvittigt. Nej, og jeg... Vi skal se, om vi kan finde et sted. Nej, hvor er den flot, Carl. Og den er kort helt perfekt, så det behøves vi ikke tænke på. Nej, ej, Carl, for helvede. Ej, hvor er den flot. Ej, hold nu kæft. Det der, det er den flotteste bækker, jeg nogensinde har set i mit liv. Nej. Og Carl, det der, det lover jeg dig. Det er ikke noget, der er taget på dambrug, det der. Det der, det er den ægte vare. Her. Jeg tror... Det er så vildt. Den er så stor. Nej. Det her, den er så stor, Lus. Du vil slet ikke... Hvad siger den? Den siger 54 centimeter. Hvor fast det bliver godt. Den skal jeg bitte være, det der, Niklas. Ja. Prøv at se den. Kæft, den er stor. Carl, det der, det skal vi op på Instagram og det hele der. Det skal vi. Nå. Jamen, jeg ved ikke, hvordan... Vi stopper lige gang. Hvordan fanden kan vi lige lande den? Ja. Jeg ved ikke lige, hvor fanden vi kan lande den. Fordi vi skal også... Det er ikke lavere her. Altså, jeg tror, du bliver nødt til at... Måske kan du gå ned her. Måske kan du gå ned her i gummistøvlen. Giv mig en stang. Så tager du bare rundt om halen. Prøv at se den! Carl, det her, det er... Fuldstændig fantastisk. Fuck en bækker. Det her. Prøv at ned med hunden der, så. Ej, hvor er den flot. Smil. Hold kæft, hvor er den smuk. Nå, skal vi have taget krogen ud, ned med den i vandet igen. Carl, det her. Det er vildt. Det her, det er svind. Ja, der svømte. Fuck, det var vildt. Wow. Hvad siger du så, Carl? Det er vildt. Det er godt nok sindssygt. Det er fuldstændig vanvittigt. Fuck, en fisk. Hjælper du mig lige op her? Ja. Kom op fra dig, Niklas. Det er fandme vildt, Carl. Nu kæft. Det er fandme tosserne på tur, det mener jeg. Det kan det jo da. Hold nu kæft. Det var ikke langt, det var ikke meget fiskeri, det der. Hvad var det? Det var max 20 minutter. Ja, det var ikke så lang tid.
Ej, den var også bare, den var kroget. Den var kroget perfekt, den var lidt mistet. Se, det er derfor, man har net med, ikke, Carl? Ja. Så har vi to tosser her uden net med, ikke? Okay, sådan. Fantastisk. Ej, det var vel. Fantastisk første bækker. Ej, det er fandme. Sådan. Og det er ikke at få fisk. Der er i hvert fald stalling på. Den er okay? Ja. Åh, oh, den ser vildt ud. Det er flot fisk. Ja, jeg har aldrig set den før. Den er livlig. Og så smil. Fuck, den er vild. Lad os se på igen. Prøv at se en fisk. Den er så flot. Så er den væk igen. Står den stille om sådan noget. Stille sig der. Wow. Så er jeg også tilfreds og glad. What? Sick.